Jeg vil vise, hvordan man får IntoWords på iPad'en til at læse op. Det første jeg gør, det er, at jeg åbner min Google Drive i iPad'en og finder den mappe frem, hvor jeg har gemt min PDF, og den hedder PDF, og jeg tager den her, der hedder underhylder. Den kan jeg så klikke på, lige at se, er det den rigtige. Og her er det bare en bog, jeg har scannet, så det behøver ikke nødvendigvis være så pænt, for at den kan blive oplæst. Jeg hopper tilbage til selve filen og klikker på de 3 knapper. Send en kopi, og jeg vil gerne åbne den i, og så forbereder den eksport. Og så sender den igen en kopi til IntoWords. Så åbner IntoWords, og med play-knappen. Pludselig fik kaptajn underhylder øje på Jimmy, og Otto mange kilometer borte med sit 100% bomuldsforstærkede syn. Lynhurtigt fløj han ned for at modre dræ. Så altså, klik på de 3 knapper. Klik på de 3 knapper. Send en kopi. Åbn i. Og vælg kopier til IntoWords. Sådan fungerer det. God fornøjelse.